Det er i dag den 2. december, og jeg er lige kommet hjem fra tandlægerne, og jeg må sige, at jeg er meget træt efter en søvnløs nat. Men jeg er jordens lykkeligste pige. Jeg har været utrolig spændt på hele det her forløb, men jeg har også været en smule bange. Nok fordi jeg den første dag fik alle mine tænder slået ned, og deriblandt også mine fortænder, hvilket kom lidt bag på mig. Jeg følte nok, at noget af min personlighed forsvandt. Jeg kunne ikke forstå, at de var så dårlige, at det også var nødvendigt at slive dem ned. Jeg har siddet omkring 5 timer i stolen, og da jeg for lidt siden for første gang skulle se mig selv i spejlet, kunne jeg knap nok kende mig selv. Tårerne begyndte at trille ned over det flotte resultat, men nu forstår jeg, hvorfor mine fortænder blev slået ned. Jeg har fået 11 kroner sat på mine tænder, men jeg har stadigvæk følelsen, som om det var mine egne. Jeg har haft tænderne i meget kort tid, og det eneste underlige, der er ved det lige i øjeblikket, det er, at jeg nu skal til at vende mig til at have tænder der, hvor jeg før havde huller. Jeg er utrolig taknemmelig for, at jeg vandt denne her konkurrence, og siger tak til alle, som der har støttet mig i denne kæmpe forvandling, som nok er et af de største, der er sket nogensinde for mig. Så til alle jer, som overvejer at få lavet jeres tænder i udlandet, hvis I kontakter Av Min Tand, så er I sikre på, at det bliver med ordentlige forhold, og at standarden er helt i højsædet. Tandlægerne her fra Ungarn, hvor jeg har fået lavet min overmund, er utrolig dygtige og meget, meget hjælpsomme. Et kæmpe tak til dem, som har lavet det flotte arbejde. Til sidst vil jeg sige til Av Min Tand, til Charlotte og Ulla, som har været med og hjulpet fra start og været interesseret i hele det her forløb. Jeg er sikker på, at jeg vil vende tilbage igen og få lavet min undermund på et senere tidspunkt. Jeg havde et kæmpe ønske til jul. Det var at få 2 nye tænder. Jeg fik 11. Af hjertet tak, og rigtig god jul og godt nytår til jer alle sammen.